kæmpe stor hånd. Men jeg er helt glemt at fortælle, hvem familien de er. Til at starte med har vi familien Jacksons. Og den første springer derfra er vores skønhed, Melinda. Melinda, er du klar til at give et kæmpe stort show? Utroligt. Snart du kommer op blandt, så giver en kæmpe stor hånd. Det næste sidespring, det er Bror Owen. Owen, er du klar? Imponerende spring, Tychik. Giv dem begge to en kæmpe stor hånd. Den sidste, det næste af dem, det er Mr. Jack Jackson. Er I klar på at se, hvad han kan? Rigtig godt spring. Giv familien Jacksons en kæmpe stor hånd. Nu er det familien Dealers tur til at springe. Den første her til at springe, det er Jake the Snake. Lad os se, hvad Jake han kan gøre. Rigtig flot spring, Jake. Giv Jake the Snake en kæmpe stor hånd. Den sidste til at springe på familien Dillons, det er Johnny. Ham der, han laver flot op, og synes ikke piger. Og han laver nogle rigtig flotte spring. Giv alle mine kopper også en kæmpe stor hånd.